sammen, det er mig, Smask, og velkommen til endnu et super fedt afsnit af PC Building Simulator 2018. Jeg aner ikke, om den hedder 18, eller hvad den gør. Jeg aner det ikke. Jeg har været nødt til at tage den her sæson, eller det her video her, eller det her afsnit her, der har jeg været nødt til at tage om, fordi at jeg fandt ud af, at enten så råber jeg lidt for meget i den, eller også, ja, jeg ved ikke helt. I hvert fald, videoen duer ikke. Den skrætter helt sindssygt meget, det er fuldstændig vanvittigt. Jeg ved ikke, om jeg eventuelt er ved at miste min... Hvad hedder det? Om jeg er ved at miste min mikrofon nu, eller hvad? Jeg aner det ikke, så... Men ja. Nu må vi se, om der er den gør det endnu. Ellers så må jeg jo finde ud af noget alternativt. Noget, vi kan gøre i stedet for. Grafikkort og RAM. Okay, har vi nogen af de dele? Har vi nogen? Okay, i5 eller bedre. Var det lige meget hvilken i5'er? Og hvorfor er den her skærm så lille? Det giver ingen mening. Okay, lad os lige se. i5, 64 eller... Eller det der er bedre. Okay, hvad er bedre end i5? Det er i7. Men det får han ikke med. Det kan han godt glemme. Det! Der sætter jeg altså punktum i S'et. Sådan der. Okay, så lad os gå ud og kigge. Lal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 
Sådan der. Okay, så fik vi der nogle af delene i apps. Okay, hvad er det for en? Replace grafikkort og RAM. Okay. Vi starter med den her først. Så kan vi altid se. Grafikkort og RAM. Okay. Åh, shit, det er den her. Goddammit, jeg hader de her kabinetter her. Jeg ved ikke helt. Jeg synes, de er mega hammerne. Ja, godt ord igen. Gå nu væk med dig. Okay, det var eddermame hurtigt. Og RAM, siger han. Okay, der er kun en RAM i. Det var ikke ret meget egentlig. Kan vi ramme den her tingeltang-ting? Noget. Nej, okay. Wow. Sådan der. Kom så. Ja. Okay. Lad os se. Grafikkort. Hvad har vi grafikkort? Vi har et... Okay, det var da faktisk rimelig godt, det her grafikkort her. Hvorfor i alverden? Han har ødelagt den. Det er lidt noget dumt noget. Det var ikke særlig smart. Okay, ved du hvad, vi giver ham den her. Så har vi da også været søde ved ham, tænker jeg. Synes I ikke godt det? Så har vi da været søde ved ham. Okay, så skulle han have en RAM. Memory. Kan vi bare være det for et, han havde? I så i forvejen. Det er 4 GB. Skal vi så ikke bare smække 4 GB i? Okay, vi tager... Vi tager den bare der. Bare fordi den allerede er der, så kan vi lige så godt tage den. Jeg tænker, at man behøver ikke at øsle. Men er det sådan der? Okay, så skal vi bare have kablerne på. Easy, man. It's gonna be great. It's gonna be super great. Sådan der, og så skal vi lige have den der side på igen. Det her, det kommer jeg jo til at gøre. Det, jeg tror faktisk, det er den hurtigste computer, jeg nogensinde har lavet. For at være helt ærlig. Det er rimelig imponerende, tænker jeg. Jeg ved ikke helt. Jeg har proppet popfilteret på min computer igen, fordi jeg tænkte, at det er undtaget. Eller... Okay, mind mig lige om, at jeg blev død der. Wow. Okay, så er vi sådan set færdige med den her. Sådan der. Okay, her mand. Så har du en computer klar. Værsgo. CPU og 8 GB RAM. Okay. Wow, gik den lige gennem muren der. Pænt imponerende. Okay. Vi skal først have den der. Vi skal først have den der, sagde jeg. Så skal vi have den der. Og så skal jeg have en, der er bedre end den. Okay. Hvis du så har ødelagt din CPU, så bliver jeg eddermame galt på dig. Det kan jeg godt sige dig. Løb på stand. Okay, vi skal have den her. Vi skal have den her, og vi skal have en, der er bedre, det vil sige en bedre CPU. Sådan der, og så kan vi sådan set lægge den der ned igen. Og okay, det gør den også bare fedt. Så ja, jeg har fundet ud af nu, at man kan ikke snakke alt for højt med det her.
headset, jeg har her, så den skal jeg lige have fikset på et eller andet tidspunkt. Det kommer til at ærge mig som bare pokker. Jeg har ikke fået lov til at scrolle lige så højt, jeg selv vil. Det er faktisk rimelig irriterende, ellers så må jeg jo... Så må jeg bare spørge. Ja, jeg ved ikke. Nu må vi se. Okay, mit FPS er blevet bedre herinde nu. Det var da imponerende, mand. 100! Og jeg aner ikke, hvad der står. 167 eller sådan noget FPS. Og alt det i high. Det er da rimelig godt klart, tænker jeg. Jeg lavede faktisk en fejl i går, som jeg gerne lige vil rette op på, når jeg alligevel er her. Eller har jeg her. Så er det, at jeg sagde i min vlog i går, at jeg vil få en... Hvad hedder det? Et grafikkort. Okay, fedt, jeg glemte at sætte RAM i. Dammit. Jeg vil få... en metalsetek derhjemme og sådan noget der. Og ja, det vil jeg også. Men jeg havde lige set forkert på datoren, og det beklager jeg altså mange gange. Men min metalsetek, den kommer hjem i juli måned. Eller juli. Jo, juli måned. Der kommer min metalsetek derhjem. Så der er jeg først klar. Okay, han vil have 8 GB. Ja, 8 GB. Okay. Så der er jeg først klar med en helt ny video til den tid. Eller... Der kom min første video i hvert fald op med metalteri. Så den håber jeg i hvert fald, at vi var med til at fejre sammen med mig. Jeg lover jer for, at det skal nok blive hyper fedt. Okay, så fik vi to computer lavet nu. What the hell? Okay, det var en mærkelig sted at placere en hue, tænker jeg. Eller en hat. Plejer den ikke at sidde derop? Og ikke der? Altså, man siger, kalder vel ikke en hat for en røvre eller en rumpehat? Kom man. Det kan du godt gøre. Det er åbenbart den nye udtryk. Den har jeg altså aldrig hørt. Jeg kan faktisk godt lide det der kabinet der. Det var faktisk rimelig fedt. Okay, mester. Så har vi æder mig med to computer klar igen. Så skal I ikke sige, at jeg aldrig laver noget til jer. 400 box lige der, man. Og 400 box lige der. Mwah. Load disk place. My father. Opdaterer til 500. Ah, come on, man. Okay, ja. Okay, ja, jamen, vi må jo blive nødt til det, desværre. Kan vi overhovedet lave et eller andet med den computer der? Kan man... Hey, man kan slukke den. Sejt. Haha. Okay, det lød ikke godt, det der. Den hed pivhammerne falsk. Upgrade to 500 GB. Okay. Ej, skal jeg virkelig være heldig den her gang? Tja, nu siger mig det. Hold da helt magle dagle. Woohoo. Okay, vi skal lige have. Okay, det skal jeg selvfølgelig gøre om på den anden side. God. Goddammit, hvorfor skal det altid være på den måde her? Hvorfor kan de ikke bare lave det ordentligt? Hvorfor skal alle siderne af en computer være evig eneste freaking gang? Det jeg giver ingen mening, mand. Det er så irriterende. Hokus pokus, buff. Kom nu. Sådan der. Ud. Eller A hedder det. 500 GB. There you go, mate. 500, okay. Har jeg nogen 500? Jeg har en 60, jeg har en. Den er ødelagt. Jeg har en ingen... Kan du faktisk få en brugt en her? Jeg skal nok give lidt afskud i den. Skub nu ind, mand. Okay, den der må gerne lukke. Jeg fatter ikke, hvorfor den der ligner. Det giver ingen mening. Ja, nå, det skal jeg nok heller ikke forstå. Jamen. Og... Ja. Yeah. Sådan der. Easy peasy. Sådan der. Og... Sådan der. Okay. Det begynder at gå nu. Det begynder faktisk at gå rimelig godt med det her. Jeg er ved at få styr på det. Okay, så er jeg lidt for tidligt. Man skal aldrig fejre for tidligt. Det kommer der aldrig noget godt ud af, tænker jeg. Sådan der. Og sådan der. Jebber det var. Okay,
Og så er vi klar. It's alive, it's alive. I got it. Wow, det lyder herre falsk, mand. Så. Lalalala. Jeg kan virkelig godt stadig godt lide det her med, at man bare kan pille computeren fra. Og så bare være mega ligeglad. Hvad står der? Okay, mit øre klør. Eller det står der ikke. Pæk mærke det. Pæsik han boot. Score to... Okay. Hvordan gør vi så lige det? Hvordan gør vi lige det? Okay, vi må jo hellere plukke den ind i tur. Jeg aner ikke helt, hvad det kræver det her, men det skal vi nok finde ud af på en eller anden måde. PC Mark of... Okay, vi kan vel kigge på en eller anden mærkelig måde her, tænker jeg. Ja, selvfølgelig. Den skal vi huske. Altid huske. Altid huske, når jeg altid glemmer den. Sådan der. Da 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 da. Det kan være, at jeg bare skal fylde hans PC op med alt muligt lort. Det kunne være grineren. Bortsett fra, jeg tror ikke, jeg får ret mange penge ud af det, hvis jeg gør det. Men igen, man ved aldrig. Det kan jo ske. Okay, det var så ikke noget der, man skulle trykke på. Okay, der var heller ikke noget der, man skulle trykke på. Okay, så må vi jo bare gå i gang. Nu må vi se, hvad den score den har, så må vi se. Maximize your PC's performance. Your skill. Okay. Okay, den ser syg ud, den der. Den ser fuldstændig crazy ud. Og så er der en app, det forstår jeg ikke. Og en abe igen. Jeg ved ikke, hvad er det med ham og aber? Eller hvad er det med mig og aber? Jeg kan ikke lide aber! Jeg kan faktisk godt lide aber. De er søde. Sådan en plysbolde. Jeg ved ikke. Hvorfor er der overhovedet en bil? Er det Jurassic Park det her, eller hvad er det? Jeg ved ikke. Hvorfor kan man ikke bruge noget af det her? Det var super sejt, hvis man kunne det. Hvorfor kan man ikke det? Man kan ikke engang bøje sig eller bukke sig eller noget som helst. Hvad er det her? What the hell? Okay. Hvor? Okay, nu mister jeg så alle mine penge. Amen altså. Okay, skal der jo larme så meget en PC? Det er helt vildt. Hvorfor er der en kalender her? Hvorfor kan jeg ikke se ud? Wow, jeg kan ikke se noget. Okay, så der er ikke en særlig stor... Hvad gør jeg egentlig, når jeg skal på toilettet? Det er lidt noget... Det er lidt noget lort, tænker jeg. Okay, 200. Okay, så der er nok kun én ting bare, og det er, at vi må... Vi må... Selvfølgelig, altid skruer. Ja, lad os se, hvilken del han egentlig har i sin computer her. Jeg tænker, det er vel en god idé. Han har selvfølgelig også en Ryzen, eller hvad det hedder. En Ryzen. Jeg ved ikke, hvad de kaldes. Okay, jeg har faktisk ingenting. Det er ikke så godt. Okay, det er dem her to. Okay. Sådan der. Og sådan der. Okay. Ja, to skruer igen, mand. Hvad i alverden er det her for noget? Det var vanvittigt. Motherboards, memory. Okay, hvad var det for en grafikkort, han havde? Han havde et 4 GB. Og 4 GB af gigabit.
Okay, vi er ikke engang med 1060. Ah, det er kun 2 GB. Det er sgu ikke ret meget. Okay, han får det her til at starte på. Så lad os lige skaffe en anden. Hvad hedder det? En anden CPU til ham, tænker jeg, at vi vil være en god idé. Så lad os lige skaffe det. Så hvis jeg går herind, og jeg går ind i, ikke den der. Rysen. Så hvis jeg går ind og bestiller den der. Sådan der, okay. Så lad os lige prøve at lege. Lige prøve at lege lidt med den, sådan der. Og jeg skal nok betale min dumme regning, men nu må du eddermame lige slappe af. Nå, skøre apparat. Sådan der. Reason, det var den der. Skal vi have den der, tænker jeg. Tror jeg ikke, det her det nok skal fungere. Hvis ikke, så må jeg give for tabt. Så må han simpelthen få den tilbage igen. Mere er det ikke rigtig noget at gøre ved det. Så ved jeg ikke helt, hvad vi ellers skal gøre. Right, flot. Plum, stop. Man kan ikke give en computer tilbage, der ikke har nogen køler for pong. Så skyd mig dog. Eller, nej, egentlig ikke. Just, ja. Bare prop den der på, bare fordi vi kan. Kan du lige skubbe være lidt søde der? Sådan der, okay, så er vi enige om, at det hele er på, jo? Eller måske ikke. Okay, det var i hvert fald ikke den der. Det er den der, vi skal have færdig. Sådan der. Sådan der. And the case. And that's how a cookie crumb. Eller et eller andet stil der. Og bliver skruerne overhovedet af? Er de væk eller hvad? Okay, det var ikke meningen det der. Stop. Okay. Lad os se. Virker den. Yep. Og vi skal have den her. Okay, Fister, du kan sådan set godt få din computer tilbage. Den er jeg jo sådan set færdig med. Ouch. Okay, de er virkelig ikke søde. Ja, den kan jo lige vente. Nu har jeg altså lige en computer her, jeg gerne lige vil være færdig med. Jeg ved bare ikke helt, hvordan og hvordan vi gør det. Er det for tastatur? Hvorfor er der lys i? Det har jeg aldrig set. Okay, den er jeg ikke gammel nok til. Eller, wow. Power on computer to. Okay. Okay, passports. Kan blade den overhovedet bedre det her? Jeg tror det ikke. Jeg tror det ærligt talt ikke, for at være helt ærlig. Nu må vi se. I hvert fald bliver det her den sidste video, jeg laver. Eller den sidste PC, jeg laver, inden jeg stopper for i dag. Så vil jeg have en pause. Og jeg uploader hele dagen. Kom nu. Move it. Okay, den er imponerende langsom, hva'? Okay, hvorfor bliver den ved med det? Okay, skal jeg virkelig have en større grafikkort? Wow. Okay, Fister. Det er jeg ked af. Det kan jeg ikke hjælpe mig. Det kan jeg simpelthen ikke hjælpe med, det der. Hvor er der på en anden en til? Okay, det kan jeg så ikke. Nej, okay. Okay, fint. Så skal jeg nok lave, men det bliver eddermame ikke i dag. Det er helt sikkert. Jeg har fri i dag. Alt er slukket. Okay, det er det så sådan set ikke. Så sluk. Godnat. Kan vi slukke der? Nej, det kan vi ikke. Kan vi slukke? Nej, det kan vi ikke. Kan vi slukke noget her? Nej, det kan vi ikke. Okay, men i hvert fald, så var det
slut for mig i dag. Hvis I godt kunne lide at se den her Farming Simulator, eller hvad hedder det, PC Simulator, eller PC Building Simulator, så må I gerne lade mig vide det bedre i, som altid. Lige lægger en kommentar, eventuelt et like. Vi ses i næste afsnit. Hej!